farmor. Skal vi ringe til farmor? Okay. Skal farmor komme til New York og besøge Olivia? Ja. Okay. Ja, skal farmor komme til New York? Ja. Hvornår? I morgen? Ja, er det en god idé? Hvad skal du så lave med farmor? Næse. Skal du lege med farmors næse? Hvad med at gå på legepladsen med farmor? Er det en god idé? Hvad siger du, Madeline? Skal farmor komme til New York? Skal farmor komme til New York? Ja, jeg ved godt, der er flyver derovre. Hun kommer med flyveren. Vi skal bare spørge hende først. Kan du sige, farmor, kommer du til New York snart? Olivia, kan du sige, kom lille farmor? Kom lille farmor.